Godt. Vi skal i den her video prøve at se på, hvordan det er, at vi parer vores mobiltelefon med TFT-displayet og vores intercom med TFT-displayet. Hvis vi lige prøver at få startet cyklen op her. Nu sidder jeg med en K1600 backer med den store 10¼ tomme TFT-display. Men fremgangsmåden er egentlig det samme som på alle andre. For at komme ind i menuen, trykker vi nedad på menuknappen, og så ruller vi helt over til indstillinger. Trykker nedad igen på menuknappen, og så ruller vi ned til den her, der hedder Connections, og vi går over. Ind i Connections her, der går vi ind i den, der hedder Mobil Device, vipper til højre, og så siger vi Par ny enhed. Så begynder cyklen simpelthen at søge, og så er det vigtigt, at på vores telefon, så tager vi og går ind i Indstillinger, vi går ind i Bluetooth, og så skal vi bare blive stående herinde, så kan den nemlig finde os. Og nu kan I se op på skærmen heroppe, der har den fundet os. Så jeg vipper lige til højre her ved Nikolajs iPhone. Og så står den lige og tænker et kort øjeblik og er ved at forbinde til min telefon her. Og så kan I se på min telefon her, der er den poppet op med en talkode. Og der skal vi bare trykke, der er et par. Med det samme på cyklens skærm her, der skal vi trykke accepter. Og så kommer den op igen her på telefonen med, om den vil synkronisere kontakter. Det skal vi selvfølgelig bare sige ja til. Og så er det faktisk det. På TFT-skærmen så kan I se nede i bunden, at der er koblet en telefon på. Og så prøver vi lige at gøre det, at vi tager en hjelm her. Vi har BMW's egen hjelm her, og så har vi intercomen. Og hvis vi lige vipper, vi går ned til den her, der hedder Rider Helmet. Vipper over til højre. Og så går vi ned til par ny enhed. Inden vi lige trykker, så kan vi selvfølgelig lige tænde for intercomen. Det gør vi her. Sådan der. Så er intercomen simpelthen tændt her på BMW's hjelm. Og vi vipper over til højre for at sige par ny enhed, og den er i gang med at søge. For at søge på sådan en BMW intercom her, der trykker vi sluk og tænd knappen nede sammen med plus i et kort sekund. Og så begynder den lille diode der at blinke grøn hurtigt. Den popper op her med det samme op på TFT-displayet, så vi vipper over til højre. Og så står den lige og tænker et kort øjeblik. Og så er hjelmen simpelthen koblet på. Så det er simpelthen så simpelt. Nu er både min hjelm og min telefon er koblet på her. Og hvis vi lige går ud igen her, så går vi ud til hovedmenuen. Så kan I se, så er der både blevet låst op for radio, medie og telefon. På vores telefon her, så finder vi appen, og den hedder BMW Connected. Og når vi åbner den her, så har vi simpelthen hele hjemmeskærmen her. Og den popper op her med det samme og spørger med wifi til TFT-displayet. Så vi trykker forbind. Så kan I se heroppe i det, der hedder Map Mode. Det er simpelthen med et kort på. Hvis vi lige fjerner telefonen her, så kan vi gå over i navigation. Og så trykke ned. Og så kan I se, så har vi faktisk kortet oppe på TFT-displayet. Og min telefon den tager simpelthen sådan her ud. Der er den er låst, sådan så man ikke kan bruge skærmen her. Måden du så skal gøre på, hvis det er, du skal bruge skærmen, så skal du swipe op nede fra bunden af. Når det er, vi gør det, så forsvinder kortet op fra TFT-displayet af. Og det er rent sikkerhedsmæssigt grunden. Herinde i, der kan vi gå ned i bunden hernede. Du har fire punkter, så hvis du trykker på kortet. Nu har jeg så downloadet Danmarkskortet i forvejen her. Jeg ved ikke, hvor meget I kan se. Men det er sådan set bare herinde, du bruger det. Og lad os så sige, at jeg vil køre over til Expedit over i Farm. Så måden man gør det på, det er, at du trykker op i søgebaren. Så skriver du Expedit Farm. Kan vi lige prøve at søge på her. Og så kommer den simpelthen op her. Og så trykker vi ellers bare på den ene. Og jeg har sat den til en rute med masser af sving. Nede i Winding her. Der kan du gå ind og vælge, om du vil have hurtigste rute, korteste eller en rute med masser af sving. Og så har du slideren til ligesom at skulle sige flere eller færre sving. Og igen, så kan du gå ned og sige, skal du undgå motorvej, skal du undgå det ene og det andet. Vi vipper lige motorvejen fra, da vi skal over Storebæltsbroen. Tilbage hertil, så trykker jeg bare ned på Go. Og så kan I se, den lige tænker nede i bunden. Og når den så ellers har gjort det, så har den lavet ruten til mig.
På selve TFT-skærmen, der er den poppet op med bare almindelig vejvisning med pil. Ellers, hvis jeg gerne vil have med et kort op på TFT-skærmen der, så trykker jeg op på, på Chromecast-ikonet her. Eller Map Mode-ikonet, kan vi også kalde det. Og så er den simpelthen forbundet til selve cyklen. Så nu kan jeg tage min telefon. Og så kan jeg lægge den her ned. Sådan der. Whoopty. Så er min telefon simpelthen gemt af vejen, og jeg kan bare sidde og styre det hele her via TFT-displayet og multicontrolleren hernede på, på styret. Jeg kan selvfølgelig også gå over og zoome ind og ud. Der vipper jeg lige til venstre, og så kan jeg ellers bare zoome helt ud. Og da jeg zoomer helt ud, så kan vi se hele kortet. Og igen, jo mere jeg zoomer ind, jo flere små veje kan der også blive vist her. Sådan der, så er vi zoomet helt ind igen. Godt. For at få flere muligheder her, når du er inde på kortet, så kan du trykke nedad på menuknappen. Og der har vi igen, hvor du kan vælge en ny destination. Vi kan gå ind, ind i indstillinger på selve navigationen. Der er rutekriterier og alt det her, det kan vi også ændre herindefra. Og så kan vi gå ned og sige Stop Map Mode. Hvis det er, at vi går ind i indstillinger her, og så går vi ned i den nederste, der hedder Stop Map Mode. Så vipper vi lige en gang. Og så er Map Mode simpelthen hoppet fra. Jeg har min telefon, den åbner skærmen igen her. Og så er det faktisk bare det. For at stoppe ruten igen, så er der et lille ikon hernede i bunden. Der kan du trykke en gang, og så kan du fjerne ruten igen. I selve appen her, der har du mulighed for, helt nede i bunden, der er den her med tre prikker. Og der kan vi lige gå ned til, nu skal jeg lige se en gang, der er den her, der hedder Permissions. Det er tilladelserne. Og det er meget, meget vigtigt, at du har tilladt alle de her tilladelser for, at appen den kører mest optimalt, og at den kører godt sammen med TFT-displayet på selve cyklen. Som I kan se, så har jeg sat det hele til her, så det skulle fungere, som det nu skal. Udover det, så kan du gå ned i den, der hedder, nu skal jeg lige se, om jeg kan være med her, den der hedder Map Download her. Hvis vi trykker her en gang, så kan man se de her kort, som jeg nu har liggende. Jeg har blandt andet Danmarkskortet liggende. Jeg har Tyskland i nordvest liggende. Og hvis det er, så kan man gå op i toppen her. Der er Map Data, Select og Load Maps. Så kan vi trykke en gang der. Og så kan du simpelthen gå ind og finde de her kort, du gerne vil hente ned, så du har dem liggende offline på telefonen. Nu går vi for eksempel ind i Europa her. Og der kan du downloade hele Europa-kortet. Det fylder så godt og vel 21 GB. Men jeg kan også vælge, hvis jeg gerne vil have Danmarkskortet for eksempel, så går jeg ned, finder Danmark og trykker download. Nu har jeg Danmarkskortet i forvejen, så har jeg sådan en lille flueben herude for. Lad os sige, at jeg vil have noget af Tyskland. Så har jeg Tyskland her for eksempel, og i og med, at der er en pil ud til siden, så er der flere muligheder for at trykke. Så når jeg har trykket her, så er der for eksempel både Tyskland øst, Tyskland nordvest, Tyskland sydøst og Tyskland sydvest og vest. Og det er igen alt efter, hvor du skal køre hen i Tyskland. Nu kan I se, jeg har kun lige den ene her, det er der jeg har kørt, så de andre har jeg ikke lige brug for. Men det kan man selv gå ind og vælge, hvad det er for nogen, man gerne vil have. Så vil jeg lige prøve at vise lidt omkring med medie, hvordan det er, vi kan bruge det på TFT-displayet her. Hvis der vi trykker ned af på menuknappen for at gå ind i hovedmenuen, og så går vi trykker ned af igen på menuknappen for at gå ind i medie. Når vi først ryger herind, så ryger vi direkte ind til en rullemenu, hvor der både er playback, nowplay og så er der artister her. Grunden til, at der står med artister, album og tracks, det er fordi, at den telefon, jeg går på, det er en iPhone, og den viser lidt mere, end hvis det havde været en Android. Men du kan stadig få begge telefoner til at køre på. Hvis vi lige starter med at gå herned i audio settings, så har vi hernede i Audio Settings, der kan du både sørge for, at den blander musiknummerne, og vi kan vælge, om hvilket output at musikken den har. I kan se her, output det er sat til hjelmen for eksempel. Så hvis jeg nu går op her, og så tager jeg min telefon her. Nu har jeg gået ind i Spotify, og som I kan se, så har jeg Midt om natten med Kim Larsen. Vi trykker play på telefonen, og så lægger vi telefonen væk. Nu afspiller vi simpelthen Midt om natten, så hvis jeg trykker opad på menuknappen, så ryger vi ind til selve afspilningen. Og hvis det er, vi har hjelmen, så kan vi jo selvfølgelig høre det på hjelmen her. Yes.
Ellers kan vi som sagt gå ind i indstillinger her, rulle ned til Audio Settings og trykke på Audio Output. Der kan vi gå op og vælge den, der hedder Loudspeakers. Og så får vi den ud i højtalerne i stedet for. Og det kræver selvfølgelig, at den cykel, vi sidder med her, at den så har højtalere og anlæg i sig. Nu sidder vi på en K1600 Bagger. Den har det. Du kan også få det på en R12,5 RT'er. Og så lydstyrken kan du simpelthen bare justere på hjulet her. Når det er, at vi er inde i det her afspilningsmode, så kan vi simpelthen bare vippe til højre for at gå videre til næste sang. Og så hopper den videre til den næste sang. For at trykke pause, så skal vi trykke ned på menuknappen og rulle op igen på pause, og så vipper vi bare til højre der. Og så kan vi simpelthen styre musikken på den måde, frem for at vi skal sidde fremme med telefonen.